filmer vi. Okay. Nej. Hej! Ja. Ja. Vi sidder og uploader vores film til YouTube. Ja. Og husk at abonnere og subscribe. Alt det der. Så nederen. Vi har lige fået... for 20 minutter siden sluttede vores stilletime. Ja. Meget hyggeligt. Det var slået det værelse. Vi råder ikke. Nej. Okay, vi ved ikke rigtigt, hvad fanden vi skal lave videoer. Så Nej. skriv til os på Facebook, eller skriv i kommentarerne, hvad fanden vi skal lave videoer. Ja. Vi er løbet tør. Så... Også for saftevand. Ja, vi har heller ikke været sammen. Hvis I har lyst til at sende saftevand, så gør I det. I må godt sende post. Vi skriver adressen. ja, nedunder. og så skriver vi vores navn, og vi sender det til vores efterskole, fordi vores adresse derhjemme til den er sådan privat. Ja, det er den. Det er Ja, den. så I sender bare. Får I ikke. Nej. Det er bare sådan. Så I får den til efterskolen, og så kan I få post til os. Okay, i hvert fald. I kan godt lade være, men... Og så sende saftevand, fordi vi mangler det. Ja, og nudler. Ja. Eller jo, hedder de. Ja, de gode. Ja, de gode. I må også gerne sende slik. Ja. Selvom. Vi trænger ikke til det. Jo, vi gør, men vi har godt af det. Nej. Eller chokolade. Ja. Eller sodavand. Men hvis I er rigtig søde, så sender I Monster til os. Ja, så, jamen, ved du hvad? Hvis I sender post til os, så laver vi en hel video om personen. Ja, så laver vi en unbox video, hvor vi pakker den op. Ja, det lover vi. Ja, og så er det ikke noget med at sende lort i flæsk eller sådan noget. Lort i flæsk? nej, det var lort på dåse. Nå ja. Ikke noget med at sende. Nej, vi optager nu bare. Den er gennemført. Så nu er vores video der på Facebook. YouTube hedder det. Klart. No. Send post. Husk at sende post. Vi skriver vores adresse til efterskolen hernede. Og så send post til os. Og så synes vi lige, vi skal gå ind og se den anden video, vi lige har lagt ind. Ja, vi sender den nu. Hej. Farvel! Hej.